Vi har jo haft genbrug siden der var papirfabrik hernede. Jeg er en glad mand i dag, fordi nu kan vi tilbyde at leje sig ind i vores container. Man kan holde arrangementer osv. Det her skulle gerne blive et sted, hvor man kan få viden, lærdom, netværke, uanset om man er transportør af affald, behandler affald, uanset om man tænker, jamen jeg har en skør idé. Så har vi køkken og mødelokale op på første sal, og indgang med reception og mødelokale inde bagved. Heroppe kommer der en terrasse, og allerede nu er der en 6-8 arrangementer planlagt i kalenderen her i efteråret. Herinde ved siden af, der er man i gang med at bygge et oplevelsescenter, et center, hvor man skal kunne lege med det, der er en ressource og ikke længere affald. Høj på med projektet. Vi glæder os til at byde nogle nye virksomheder velkommen.